Stod og kysse en ude på boldbanen. Ja, det er sgu da ikke naturligt. Passer, han kender sådan en sej en, ikke? Han kan sgu da ikke. Han er ikke med mænd, vel? Herregud, jeg forstår altså ikke, hvorfor du har så ondt i røven. De er bøse. Fedt, smart. Det er ikke noget at grine af. Nu har det jo godt nok at fire.